advokat Dagermand er en svindler. Jamen, Gud, hvorfor tror du det? Fordi han nægter at udbetale mig flere af mine penge. Min mand var velhavende. Han efterlod mig en formue. Og hvor er pengene blevet af? De har vel brugt dem? Jeg? Der er så fornuftig og så økonomisk. Nej, nej, det er advokaten. Før i tiden, der kunne jeg hæve, hvad det skulle være på kontoret på sammen. Og det var ikke småpenge, det kan jeg godt sige dem. Så er det nok derfor, der ikke er flere. Hvad? Mener de er... pjat. Sig mig, har de nogensinde ført regnskab? Nej, det vil da Gud ikke have. Det er da hans pligt som en sagfører. Jamen har han da ikke ført regnskab? Jo! Han har sendt mig det ene regnskab efter det andet. Men det regnskab er forkert. Jamen hvorfor tror de det? Jo, for hvis hans regnskab er rigtigt, så ejer jeg ikke en øre mere. Nej, tværtimod skylder jeg ham penge. Det er altså helt utænkeligt. Jeg mener, der er der andre, der skylder penge. Der var de ikke helt fin, lille Rakel. Hvor stor er den månedsregning der? Nej, den er jo desværre ikke helt lille. Nej, jeg vil ikke se. Ved I hvad? De kan få den sidste af de gamle mahognistole. Så er vi kvit, ikke? Ej, men hvad skal jeg dog stille op med alle de stole? Jeg har fået 5 i forvejen. Jamen, så er det også rent, de får nummer 6, ikke? Jo, hvis så jo. Jeg sender Texas hen med den. Kom med til længe. Et øjeblik. Sig, tag det her med hjem til Solvang. Nej, det er da alt for galt. Nej, når folk betaler deres regning, får de altid noget med hjem til børnene. Det er kutyme. Jamen, så siger jeg tak. Og så kommer jeg i aften, hvis jeg da må. Må? Det bliver da dejligt. Så skal vi have en af de rigtig store musikaftener, ikke? Fru Willingren, vi er altså mange her i kvarteret, som synes, det er lidt synd for dem. Men Gud, hvorfor da det? Fordi de altid skal plages med økonomiske bekymringer. Og det er jo slet ikke nødvendigt. Nej, det er det ikke. Jeg må også se at få en anden sagfører end denne advokat Dagermand. Jeg tror nu ikke, der er noget i vejen med ham. Hvad? Mener de, der er noget i vejen med mig? Ja. Gud, er der? Jeg tænk, det sagde min mand også altid. Der er nu noget i vejen med dig, Lydia, sagde han. Men det er derfor, jeg elsker dig, sagde han. Vi ses. Men hvorfor kan de dog i det mindste ikke få nogle logerende, der betaler for at bo i deres bil? Jamen Gud, de betaler da virkelig alle sammen. Gør de det? Det var noget nyt. Ja, ikke Solvej selvfølgelig, men Solvej, hun er min jæse, ikke? Og så er hun for stue foden, og så er hun svensker. Men Nancy betaler både for kost og logi. Og sådan set betaler hun meget mere, end hun egentlig skulle. Men hun er selvfølgelig heller ikke så musikalsk. Nå, siger helt overvejen. Ja, selvfølgelig er hun det. Men det er de der alle sammen, ikke? Texas, hvad gør han? Han passer haven, han tager sig af det grove, og så spiller han så fortryllende på guitar. Jamen, det er da også en slags betaling, ikke? Og Solvej, hun spiller på saxofon. Og hvad med Gogol? Gogol? Gogol, ja. Han er altså halvblod, så født melankolt. Men det er måske meget godt, for ellers kunne han ikke spille så følsomt på celloen, som han gør. Men han kan ikke betale sin husleje, Rakel. Nej, han kan ikke, fordi alt, hvad han tjener, det køber han gaver for til Solvej. Og så endelig så tjener han vel heller ikke så forfærdeligt meget, som elevatorfører.